I dag vil jeg vise, hvordan vi som osteopater arbejder med fordøjelsessystemet. Den primære nerve, vi forsøger at arbejde med som osteopater, hedder vagusnerven. Vagusnerven kaldes for den vandrende nerve og starter hjertens stamme lige bag ved ørerne. Herefter vandrer den så ned på hver side af halsen, på tværs af brystet og ned gennem maven. Det er den eneste nerve, som forbinder hjernen med maven, og dermed så fortæller den også generelt om vores velbefindende. Derfor er det meget vigtigt at løsne gennem hele nervens forløb, så vi er sikre på, at vi får de strukturer, der ligger rundt om, til at slappe så meget af, vi kan. Så hvis du døjer med maveproblemer, så kom endelig forbi Thomsen Fysioterapi og Osteopati, så hjælper vi dig videre. Tak fordi du så med.